Velkommen til programmet Blandt Griller, og i dag står vi her ude med Kringklubben, og jeg har Kasper med, som er landsholdsspiller og Esbjerg Kringklubbens linjespiller. Kasper, i dag skal vi svare på nogle sjove spørgsmål. Er du klar? Det kan du tro. Hvad laver du nu, hvis du ikke kan sove med om natten? Så ligger jeg om på den anden side og sover videre. Er det rigtigt? Det er rigtigt. Jeg sover godt om natten. Har du nogensinde været så fuld, at du glemte, hvor du boede? Nej, jeg er altid sørget for at komme hjem. Er du nu sikker på det? Det sker hver gang, ja. Har du nogensinde ramt af en tilskuer under en cricketkamp? Nej, det er ikke lige, hvad jeg sådan kan huske. Det mener jeg ikke, at jeg har gjort. Hvad er din yndlings bandeord? Min yndlings hvad? Bandeord. Bandeord? Du vil gerne bande her på TV Glad. For satan, tror jeg. Det er nok det, jeg bruger mest. Hvis du er for dagen, og du synes, det er for kedeligt, hvilket løgn vil du sige for at tage tidligt hjem? Jamen, det kunne jeg da ikke finde på. Jeg er en gentleman, så det har jeg aldrig fået. Det har jeg aldrig gjort. Og heller ikke ved din kone? Heller ikke ved min kone, nej. Hvad smager bedst, vodka eller vin? Puha, det smager lige dårligt. Hvad er du til så? Jamen, jeg vil nok finde et eller andet at blande vodkaen op i. Red Bull? Muligvis. Hvad er den værste straf, du har fået for at komme sent til træning? Det var nok noget med at skulle løbe en del omgange, eller skulle sidde ude det meste af kampen måske, ind og batte sidst. Det er aldrig sjovt. Har du nogensinde snydt under en cricketkamp? Nej, det har jeg ikke. Aldrig? Det er svært at snyde i cricket. Der er jo dommere, der står for at følge reglerne, så nej, det vil jeg ikke sige, jeg har gjort. Hvis en af dine medspillere løber for langsomt, har du nogensinde så ramt, du løber ligesom din mor? Der er nok nogle stykker, jeg faktisk godt kunne råbe det til, men jeg har måske givet dem et hint, at de godt kunne løbe hurtigere, end hvad de gør, så ja, måske indforstået. Hvis I har nogle sjove spørgsmål, som jeg skal stille, så ring på 20 95 68 96, og nu er vi færdige, og jeg tænker, vi skal derud og grille noget, end det her med. Ja, lad os gøre det. Hvad skal vi spise så? Vi skal have burger. Vi skal ud og have nogle burger. Tak for nu.